Og mens en stor del af landet bare venter på, at jeg ser at blive færdig, så vi kan se, hvem der vinder X-Factor, så har andre talenter gang i en vaskeægte verdenspremiere i Fredericia, nemlig på en musical, der hedder Prinsen af Egypten. Og Fredericia Teater er kommet op i en liga, hvor de helt tunge underholdningskoncerner kommer rejsende fra resten af verden. Skuespiller Deloxian Jairat Nam gør klar til den sidste forpremiere. Det er alle nerver, der er der, og på en god måde selvfølgelig. Ikke? Og han har fået en ekstra udfordring i Prinsen af Egypten. Forestillingen skal først opføres på engelsk, siden på dansk. I virkeligheden er det jo bare at få det andet sprog på, og det tror jeg godt, vi kan, selvom det bliver en svær opgave at løse. Det er første gang Fredericia Teater vælger den løsning. Folk fra amerikanske DreamWorks og Universal Pictures skal nemlig se og vurdere stykket. And so these two should be yours. Og også musicalproducenter fra en lang række andre lande er til stede i salen. Enjoy the show. Så både forpremiere og verdenspremieren er på engelsk. Det er sådan lidt syret, at folk flyver ind fra USA og Japan og Frankrig og Sverige og England for at se Prinsen af Egypten. Men det er selvfølgelig overvældende og fantastisk. Fredericia er blevet stedet, hvor de helt store underholdningskoncerner afprøver deres musicals, før de kommer på de største scener verden over. Blandt andre Disneys Klokkeren fra Notre Dame havde europapremiere i Fredericia, ligesom musicalen Aladdin, der i dag spilles på Broadway i USA. Gennem de sidste 20 år har vi arbejdet med talentudvikling og værkudvikling og produktion af nye forestillinger, og så er vores internationale netværk vokset gradvist. Prinsen af Egypten er det foreløbige højdepunkt, baseret på DreamWorks animationsfilm fra 1998, historien om Moses, der fører israelitterne ud af Egypten. Det er kæmpestort at stå med en titel som Prinsen af Egypten. Det var en af Broadways Grand Old Men, tredobbelte Oscar-vinder Stephen Schwartz, der kendte til Fredericia Teater og gav det sin anbefaling. First of all, though it's a small theater in a small town, it has an international reputation for doing new musicals and for developing new shows. Så en hel musicalverdens øjne hviler på skuespillerne i Fredericia lige nu. Jeg tror virkelig på, at stykket har potentiale til at ende på de store både Broadway og West End scener i London. Det er helt sikkert det største, jeg har lavet nogensinde, og måske endda kommer til at lave det. I won! Og efter verdenspremieren her til aften, så holder holdet bag forestillingen en pause, mens man øver den danske version, og den har premiere den 17. april. Men lige nu, Michael, der skal du fortælle om noget, der kan samle nationen lige så meget som X-Factor, Solfaktor. Og det får vi brug for i weekenden, er det ikke rigtigt?